Vores næste indslag skal handle om konflikten mellem Discovery og UC, som Brønderslev Antennelav jo også er blevet en del af. Brønderslev Antennelav er et antenneselskab, dem findes der mange af rundt omkring i Danmark, og i Brønderslev hedder det altså Brønderslev Antennelav. I den anledning har jeg fået en gæst med mig i studiet, det er Henning Jensen, der er formand for Brønderslev Antennelav. Velkommen til, Henning. Tak skal du have. Så vil jeg gerne lige starte med at korrigere en ting, ja. Fordi vi hedder faktisk ikke Brønderslev Antennelav længere, vi hedder BA-net. Jamen så lad os tage den. Vi skifter navn på den sidste generalforsamling. Yes. Så. Men Henning, jeg er glad for, at du er med her i studiet, fordi vi har godt nok modtaget rigtig mange spørgsmål her inden for de sidste par måneder omkring, hvad sker der nu i forbindelse med den her baserende konflikt mellem UC og Discovery. Kan du prøve ganske kort at skitsere, hvad går konflikten ud på? Ja, det kan jeg godt, fordi altså, det er også noget, jeg siger, hvorfor UC, altså, tingene bliver blandt sammen i en forening og så videre. Det er således, vi køber alle vores tv-programmer fra UC, så altså, vi er kunde hos UC og modtager så derfor deres regionale udbud. Konflikten, den er jo opstået, fordi at det er jo således, at masser af vores medlemmer, masser af kunder i UC-regi, plus vores kære politikere på landsplan, de har igennem de sidste mange år sagt, hvorfor skal vi have nogle programmer, vi ikke hører eller ser? Vi vil have lov til selv at vælge. Og nu er det således, at i år, der skal UC så forhandle ny flereårig kontrakt med Discovery, og så kom de og siger til Discovery, vi vil rigtig, rigtig gerne, vi har altid haft et godt samarbejde med jer, vi vil rigtig gerne også fremadrettet levere jeres programmer til vores kunder og de antenneforeninger, som vi har som kunder, men nu fremadrettet skal det være som blandt selv, således at medlem selv skal have lov til at vælge, om de vil have kanalen eller ej. Så konflikten mellem UC og Discovery handler om, at Discovery de vil have mulighed for at aflevere de her kanaler, blandt andet kanal 4, 5, 6, 9, Eurosport 1 og 2, i en samlet pakke og ikke som blandt selv. Det er korrekt, det er det. Fordi så efterfølgende har Discovery så sagt, jamen hvis ikke I vil lægge dem i jeres faste pakker, så kan I slet ikke få lov til at købe dem. Og det er sådan set der konflikten den står nu. Hvis man kigger på Discovery's markedsandel her i Danmark, så således at hvis man kigger på UC's samlede sening, så består UC's eller Discovery's samlede kanaler, altså alle 11 kanaler, de ligger på 9,4% af den samlede sening, hvor det naturligvis er kanal 5, som er deres hovedkanal, og den ligger på cirka halvdelen. Så det vil sige, at den tager 5%, og så er det lige en 4-5% tilbage til de sidste 10 kanaler. Men skal vi kigge økonomi i det, så er det, hvis vi siger, de samlede program omkostninger, en forening har, til både Discovery nemt, det hedder Viasat, TV2 og så videre, så udgør de altså 25% af den samlede pakke. Så der er ligesom et misforhold mellem, at der er 9,4%, der ser det, men de vil have 25% af den samlede økonomiske kage. Ja. Så det er også derfor, at nu inden det bliver alt for teknisk med en masse tal, så tager jeg lige kunderelationen på. Ja. Dem, der er kunder, og jeg vælger stadigvæk at sige hos Brønderslev Antennelav eller BA-net, for nogle de kender det også under det tidligere navn, de sidder med en situation, hvor de her den 1. januar 2020 mister en masse af de kanaler, som de godt kan lide. Det er kanal 4, 5, 6, 9, Eurosport 1 og 2, blandt andet. Ja. Hvad vil I tilbyde i stedet for, hvis der ikke findes en løsning på den her konflikt? Det er jo således, at der bliver jo ikke nogen tomme kanalpladser. Der kommer jo 11 andre programmer og fylder pladserne ud. Der kommer en masse underholdning, primært i vores den store pakke, altså i fuldpakken. Der kommer nogle filmkanaler fra C-more, og der kommer en hel del Viasat kanaler ind også. Der sker så en omlægning, fordi nogle af de kanaler, som bringer meget sport, de er blevet flyttet ned i mellempakken. De plejer at ligge oppe i fuldpakken, blandt andet TV3 Plus og så videre. Og vi har også, hvis vi kigger på den positive side, og det er nok primært mange af vores ældre ser, at TV2 Charlie, den flytter fra mellempakken ned i grundpakken. Og det er alt sammen meget godt, men vi er enige om, at I mister 11 kanaler den 1. januar, og det er blandt andet de kanaler, jeg nævner. Det er korrekt.
Og, hvad og så kommer der 11 for? Andre kanaler. Og hvad er det for nogle kanaler? Det er, nu skal jeg glemme, det er Viasat Serie, Viasat Premiere, Viasat Action, så er der fire C-more kanaler, så er der Viasat Family, Viasat Hits. Det er nogle af dem, kommer. Tror du, at dem, som er vant til at se kanal 4, 5, 6, 9, er tilfreds med at få Viasat Premiere i stedet for? Jamen, det skal jeg jo ikke kunne sige. Det kommer jo an på, hvad man gerne vil se. Fordi det er jo ikke kun på de kanaler. Jeg ved jo godt, der hvor man snakker rigtig meget, det er jo sportsrettigheder. Men der er jo også nogle af sportsrettighederne, der simpelthen flytter kanaler til næste år. Der er jo masser af sport, også når vi kommer ind i 2020. Fordi det vil vi gerne synliggøre. Og det gør vi ved at husstandsomdele en folder i den kommende weekend her, hvor alle der viser, hvis ikke der findes en løsning på konflikten, hvilket jeg stadigvæk tror, det gør, altså den kan vi lige tage bagefter, men hvis ikke der findes en løsning på konflikten, så sender vi en folder ud her i weekenden med, hvor alle sportsrettigheder, som ligger i den tilbageværende pakke, de ligger for 2020. Nogle kunder vil nok spørge, hvorfor er det, I har valgt at have UC som udbyder, ikke eksempelvis Stofa, som Discovery ikke har nogen problematik med? Jamen, vi har jo haft de sidste 20 år har vi købt hos UC, og vi har jo en kontrakt, der løber nogle år fremadrettet endnu. Det kan jeg selvfølgelig ikke garantere dig for, men jeg vil næsten sige, tro mig, Bjarne, til næste år, hvor Discovery skal forhandle en ny kontrakt med Stofa, så vil det resultat, som den her konflikt kom ud med, nok komme til at ligne det, Stofa ender op med om et år, hvor de skal forhandle en ny kontrakt. Så det er ikke noget emne for jer at have en anden udbyder? Nej, det er det ikke, fordi vi har altid haft et rigtig, rigtig godt samarbejde. Det er ikke mere end et år siden, vi har afsøgt markedet og vej, hvilke programudbydere skulle vi fortsætte. Der var vores kontrakt nemlig udløben, eller løb ud, og der afvejede vi ligesom de muligheder, der var. Og det er klart, den ene af dem var Stofa, og den anden var UC. Og på derværende tidspunkt, jamen, der var vi slet ikke i tvivl om, at UC havde det bedste produkt. Og jeg mener stadigvæk, de har et fantastisk godt produkt for vores medlemmer, både på tv-siden og på bredbåndssiden. Prisen for at være abonnent hos jer, det er 165 kroner for grundpakken, så er det 375 kroner for mellempakken og 515 kroner for fuldpakken. Ja. Er det nogle priser, der vil blive reguleret, hvis at de her kanaler forsvinder, altså hvis man ikke finder en løsning mellem Discovery og UC? Nej, men til gengæld, så stiger de heller ikke. Det er så prisen er den samme, først, selvom der forsvinder de her 11 kanaler, som er meget populære? Selvom der er... på trods af, at der kommer nogle nye kanaler, vil jeg hellere sige. Vil du anerkende, at kanalerne, kanal 5, 6, 4, kanal 9, de er populære? Det viser et samlet seertal på 9,4%, ikke? Så det er du i tvivl om? Ja. Men I har alligevel valgt at udbyde dem, indtil der kom en konflikt? Hvorfor nu? I har valgt at lægge de her kanaler ind i pakkerne, i stedet for dem, du nævner, Viasat Premiere osv., indtil der kom en konflikt? Er det ikke et tegn på, at I mener, at de her kanaler er mere populære, end det, vi kan tilbyde i stedet for? Det er jo svært at sige, altså. Fordi det er jo... vi har jo ikke noget seertal for de her nye, der er kommet på, i stedet for Discovery's kanaler. Men vi kan jo sige, når at 11 kanaler totalt ligger på under 10%, så er det jo ikke de mest sete kanaler. Så du mener ikke, det vil være et problem for jer, hvis de forsvinder? Jo, det er et problem, fordi vi mister en, ikke vi, men vores medlemmer, mister en valgmulighed. Det er jo netop det, der er hele humlen i det. Vi vil give vores medlemmer en valgmulighed. Og det er derfor, at vi har i BRNet nu brugt de sidste halvanden år, og har med stor succes, vi er en af de byer, hvis man kigger på størrelsesmæssigt, der har den største penetration på blandt selvproduktet. Folk, de har virkelig her i byen taget blandt selvprodukter til sig og blander deres egen pakker. Og det er det, det er den vej, det går. Jeg er slet ikke i tvivl om, blandt selv, det er en rigtig løsning. Folk skal selv have lov til at vælge deres pakker. De skal have den frihed. Og jeg håber selvfølgelig, at Discovery's
kanaler også vil være muligt at blande ind i sine programmer til næste år. Som du også nævner, så er der jo mulighed for, at der måske kommer en løsning på konflikten en gang her i december eller i starten af januar. Nogle gange skal man hen forbi deadline for overenskomstforhandlingerne, før der findes en løsning. Så det er der også mulighed for her, uden at du skal sidde og gætte på noget som helst. Hvor tror du, den ligger? Tror du, der findes en løsning, eller er det rent gætværk? Det, lad mig sige, hvis vi kigger tilbage, 2 år tilbage, der stod en anden udbyder end UC, nemlig det hedder Canal Digital, i nøjagtigt den samme situation. Og der har Canal Digitals seere, de har måtte undvære Discovery, jeg tror det var 16 eller 18 dage, og så var det tilbage igen. Og jeg tror også, at der findes en løsning på det her først i januar måned, fordi vi har set allerede nu nogle udmeldinger fra Christian Kemp, som er administrerende direktør i Discovery, at han ikke kunne se, vi ser et problem med, at deres kanaler ikke skulle på, også først i januar, hvis man hurtigt fandt en løsning. Og det ser jeg som en åbning, man er nødt til at finde en løsning, fordi begge parter har simpelthen brug for hinanden. Sådan er det. Lige nu, der annoncerer I med på jeres hjemmeside, at der er mulighed for at lave pakkeskift til og med den 15. december, men der er der jo nok ikke fundet nogen løsning. Vil den her periode, hvor man kan skifte pakker, blive forlænget? Det kunne jeg godt forestille mig, ja, uden jeg kan love det. Så det er noget, jeg nødt til at hele bestyrelsen bag mig. Det er klart. Men vi har jo i hvert fald lovet, og det kunne du også se på vores hjemmeside, at der er gratis pakkeskift frem til 1. februar. Hmm. Så derfor har vi ligesom sagt, jamen selvfølgelig kan vi. Så der er en måned mere at køre med der? Ja. Hvor du så håber på, måske kommer der en løsning 16-18 dage ind i januar måned. Hvad nu hvis, jeg kan spørge først, har I oplevet i den her periode, hvor der er blevet snakket meget om det her, hvor Discovery annoncerer på deres kanaler med, at på grund af en konflikt med UC osv., har I oplevet mange, der henvender sig til jer? Ja. Jeg har rigtig mange henvendelser hver dag, både på telefon og på mail. Så det er klart, altså TV, selvom nogen siger, man ser ikke så meget ved Flow TV og så videre, som man gjorde førhen, det passer ikke. Folk, de går virkelig op i, hvad der kommer på deres TV. Og jeg håber personligt, at der snart findes en løsning, fordi vi bruger rigtig, rigtig mange kræfter på det her. Vi skal nu her torsdag i den kommende uge have et stort arrangement op i Brønderslevhallen, og jeg kan forestille mig, at der kommer rigtig mange mennesker op, også for at spørge om det her. Ja. Er der mange, og det er du selvfølgelig ikke pligt til at svare på, men er der mange, der allerede nu har valgt at sige, vi ser op? Mange er jo et relativt begreb, men der er nogen. Men det er ikke sådan, at vi bløder, og folk flygter fra os. Vi til gengæld også har haft nogen, der er kommet over til os, fordi de andre programudbydere nu har sendt deres prisstigninger på markedet. Så det er en afvej. Ja. Så det går lidt begge veje. Vi håber selvfølgelig på, at der findes en løsning mellem UC og Discovery, men hvis der nu ikke findes en løsning, så er selvfølgelig mange lytter, der er interesseret i at vide, hvad er egentlig reglerne omkring opsigelse af abonnementet hos BA-net, Brønderslev Antennelag? Ja, opsigelsen, det er, de står også på vores hjemmeside, der er løbende måned plus 3 måneders opsigelse, og så et lukgebyr. Og lukgebyr, det dækker de omkostninger, der er forbundet med, at vi skal have teknikere ud og lave det, og registreringer og indberetninger osv. Er det korrekt, at det her lukkegebyr, det er 750 kroner? Det er korrekt, ja. Jeg har i dag kigget ind på, det kender du sikkert godt, Konkurrence- og Forbrugerstyrelsens hjemmeside, hvor der er svar på en række spørgsmål vedrørende forskellige tv-pakker og udbydere, og der står der rent faktisk, at det ikke er tilladt at opkræve et lukkegebyr. Har du kendskab til det? Det står til gengæld også, hvis du kigger lidt længere ned, at det er tilladt at opkræve de omkostninger, der er forbundet med udførelsen af opgaven, sådan som PBS og de ting. Og vi skal jo, som jeg siger, vi skal have en tekniker ud og gøre det, og det er altså en omkostning, der er forbundet med. Vi har vores advokat til at kigge, og han mener helt bestemt, at vi har loven. Altså, vi overholder loven. Jeg sidder med en dom fra Næstved, hvor der var et antenneselskab i Faxe, der blev hævet i retten, og de tabte sagen. Okay. Så jeg prøver lige at læse det op, det der står på Konkurrence- og Forbrugerstyrelsens hjemmeside. Det er ikke tilladt at kræve gebyr i forbindelse med en fremmelding. Eventuelt PBS-gebyr, for eksempel i forbindelse med sletning af aftale, kan opkræves. Mener du, at PBS-gebyr er 750 kroner? Nej, det var heller ikke det, jeg sagde. Jeg sagde, at vi har en omkostning, som er forbundet med det, at skal udelukke. Derfor siger vi, du skal lige forstå, at vi er jo ikke en forretning. Vi er en forening. Ja, en forening. Vi er en forening, ja. Ligesom en sportsforening og så videre. Vi har en omkostning, som vi vil få udefra på den her lukning. Og
vores holdning er jo den, jamen dem, der påfører os en omkostning, det er også dem, der skal betale. Det kan ikke være rigtigt, at det er de medlemmer, der er tilbage, der skal betale for, at Peter over på den anden side af gaden, han ikke bliver medlem, eller Peter Hansen længere ned i gaden, vil have lavet noget om. Vil man påføre foreningen en omkostning, så er det også rimeligt, det er den, der påfører foreningen omkostning, der skal betale det. Så det er korrekt forstået, at hvis for eksempel der ikke findes en løsning mellem Discovery og UC, og de her kanaler forsvinder, der er så nogen, der siger, at vi vil ikke længere have BA-net til at levere vores tv-pakker, så får de en regning på 750 kroner for lukning. Det er korrekt, ja. Og det er uanset, hvad der står på Konkurrence- og Forbrugerstyrelsens hjemmeside, og der har været retssager omkring det her tidligere. Vi har konfereret med vores advokat, og vi mener, at vi har juren på vores side, i og med, at det er de omkostninger, der er forbundet med nedlukningen, som vi fakturerer videre til dem, der ikke er medlem af foreningen længere. Og så rent etisk spørgsmål. Mener du, det er korrekt at gøre det, at give folk et gebyr på 750 kroner, hvis I ikke længere kan levere det, som de gerne vil have? Vi kan, jamen, etisk, altså, vi leverer jo stadigvæk den samme mængde programmer, vi leverer de her tv-pakker, som de har, fordi at de skifter indhold. Vi kan heller ikke, hvis nu for eksempel, at fodboldrettighederne, fordi nu lad for at blive i sportens verden, flytter fra en kanal til en anden kanal, som ligger i en anden pakke, så er det heller ikke vores opgave at betale for, at folk får et gratis pakkeskift, fordi at den nu flytter til en anden kanal, fordi at rettighedshaveren har solgt den til en anden. Så derfor, jeg synes, det er mest rigtigt over for alle vores medlemmer, at dem, der er bestiller og betaler, de skal også betale den omkostning, der er forbundet med det, de vil have lavet. Men hvis man eksempelvis har bestilt en pakke, og hvor der så forsvinder 11 kanaler fra den pakke, mener du så stadigvæk, det er rimeligt at bede folk om at betale 750 kroner i lukkegebyr? Ja. Det mener du, det er over for de medlemmer, der er tilbage i foreningen, fordi det er ikke rigtigt, at det er dem, der skal betale for det. Fordi vi skal have regnstykket til at gå op i den sidste ende. De medlemmer, der bliver tilbage, skal ikke betale for, at der er nogen, der forlader foreningen. Så medlemmer, der har valgt mellempakken eller fuldpakken hos jer, inklusive Kanal 4, 5, 6, 9, Eurosport 1 og 2 blandt andet, de vil blive opkrævet et gebyr på 750 kroner for at opsige deres abonnement. Ja. Og hvis de siger, at det vil vi ikke, vil de så hive dem i retssalen? Altså, så kører vi vores normale procedure omkring de ting. Og det vil være at hive dem i retssalen, hvis de ikke betaler? Vi kører ikke den til en kasse, som vi gør med alle, der skylder os penge. Okay. Henning, hvis du sådan kigger lidt ud over det her, ud over at du sidder som formand for Brønderslev Antennelag, som temmelig sikkert er noget kulørt foretagende i øjeblikket, en kulørt opgave at have i hvert fald. Hvad tænker du så om, at I som leverandør af tv-pakker i en by som Brønderslev pludselig står som en spiller med meget, meget store arbejdsopgaver forbundet med det her? Jamen altså, det er nu de betingelser, der er ved at sidde i sådan en bestyrelse, som vi har, du mener, de opgaver, vi er lige pludselig kommet ind i på grund af den her. Ja. Jamen altså, sådan er det jo. Vi er valgt af vores medlemmer til at skal forvalte det her, at det er så lidt mere træls i øjeblikket at sidde i sådan en bestyrelse, og det er der jo ikke noget at gøre ved. Altså, vi må tage de opgaver, der ligesom kommer til os, og forsøge at få det bedst muligt ud af det. Vi har i løbet af året haft mange store opgaver, og det er så en af de mere træls. En af de mere positive ting, det er, at vi har nu fået helt vores net opgraderet, således vi er klar til at møde fremtiden, blandt andet med internetsiden, hvor vi fra næste uge kan tilbyde gigaspeed her i byen, så vi er klar til at møde fremtiden, og ja, der er også en fremtid for BR-net her, helt sikkert. Og den 5. december holder jeg, som du også nævner, et møde, hvor der er mulighed for at blive orienteret om, hvad er det egentlig, der foregår. Der har I en repræsentant for UC med. Hvad sker der på det møde? Altså, nu er det så ikke sådan et orienteringsmøde, vi holder. Vi holder et åbent hus op i Brønderslevhallen fra kl. 13 til 18, og det er fordi, som jeg siger, vi har lige været igennem den største renovering i en antenneforeningens historie. Vi har lige renoveret vores gadenet for små 13 millioner, blandt andet for at kunne tilbyde gigaspeed-hastighed på vores bredbånd, men så sandelig også for at have det mest driftssikre anlæg her i byen.
I den anledning, så afholder vi et arrangement sammen med UC, hvor at man har mulighed for at komme op for en god tilbud på dagen på bredbånd primært, men selvfølgelig også at kunne lave blandt selv. Og vi er til stede og kan orientere om de ting, vi ved, hvor vi situationen er omkring Discovery og UC. Vores daglige kontakt, som er vores key account ved UC, er også til stede. Så der er masser af UC-folk til stede også, man kan spørge om, hvor vi er på vej hen. Og vi håber selvfølgelig, det er en uge til, der kan jo ske meget inden det. Ja, jeg bliver nødt til at stille dig et spørgsmål, som godt kan virke sådan lidt injurierende, men hvis I skulle tage parti i sagen, holder I så med UC? Altså, vores parti, det ligger hos vores medlemmer, og vi mener i bestyrelsen, og det er det, vi også har kunne se, at blandt selv verden, det er fremtiden. Det er det, vores medlemmer, de vil have. De vil selv kunne blande deres pakker, de vil selv kunne sige, hvordan skal lige nøjagtigt min tv-pakke se ud? Og det, at vi også i vores tv-pakker har mulighed for at blande streamingtjenester som Netflix og som noget nyt fra nytår er TV2 Play ind som en del af en pakke, det er lige nøjagtigt den vej, vi skal. Henning, jeg siger tak, fordi du stillede op til en forfærdelig masse spørgsmål vedrørende det her. Velkommen. Jeg håber, vi er venner stadigvæk. Det er utro. Det er godt. Og så håber vi jo, fordi det er snart jul, så kan vi ønske os, at der kommer en løsning på den her konflikt, så vi ikke behøver at spørge om alle de her visser. Ja, det håber jeg også. Tak skal du have, Henning. Tak. Det var Henning Jensen, I hørte her, som er formand for Brønderslev Antennelag, og der er altså mulighed for at møde op i Brønderslevhallen den 5. december til et åbent husarrangement, hvor man blandt andet også kan møde repræsentanter for UC og høre om de muligheder, der findes også efter den 1. januar 2020. Og så har I mulighed for at høre dette indslag ud over i radioen, selvfølgelig på vores YouTube-kanal og Facebook-side. Facebook-siden hedder Radio 101,2 FM.